du om mig? Verdensmester! Men du sætter ind i bærestolen. Madame, hvis de vil låne min tjener deres sjal. Tjener? Værsgod. Tusind tak. Jeg skal gerne vaske og stryge det, før jeg afleverer det tilbage. Skynd det. Vi skjuler os her. Nu skal det gå stærkt. Vi har banden på nakken lige om øjeblik. Hang op i udrykningsæsken. Kom så i gang i stødsvejen. Hvis det er fejl, så må du altså lide smagsforvirring. Guds moder, det er ham! Hvor er fejlen? Gudskelov, så dum er hun heller ikke. Jeg aner det ikke. Men jeg vil ønske, at han sidder et meget varmt sted. Hvorfor det? Fordi han skaffede mig en ordentlig omgang klø i går aftes, mens han selv stod og smiskede med en fornem dame. En dame? Hvad var det for en dame? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg tror, hun inviterede ham ind på slottet. På slottet? Ja, hun var vel oldfru eller sådan noget. Nydelig sag, jo. En fornem dame på slottet? Sådan en snap? Tak. Jeg skal ikke sige jer imod. Hvordan slap du væk? Væk. Jeg får slagsmålet. Jo, pludselig var de der bøller op med at tæve løs på mig med deres forbandede knipper, da der lød en røst fra himlen, eller i hvert fald fra en engel. Og sagde, stans, det var ikke meningen at slå ham til lige, kassemand. Og hvem var den engel? Dejlig ungtøs. Sorthåret som vanilje, slank som en lilje, øjne som... Nej, hun kan ikke beskrives. Hun skal ses, hun skal føles. Og i øvrigt så blev vi ganske gode venner. Ja, hun tog mig med ind til en slagterhænke, hun kendte. Og der vaskede hun mine sår. En fin dame. Grevinde eller sådan noget. Har du sovet der i nat? Hov. Tror du, det er et afsnit af Decameron, jeg står og fortæller? Og jo, ja, jeg sov der. Jeg faldt nemlig op af udmattelse. Og da jeg vågnede her klokken 6 i morges, så var grevinden taget på fabrik. På fabrik? Hvordan ved du det? Det fortalte slagterhængen. Min skytsengelhed, Carmencita. Carmencita? Hende kender jeg. Mor. Ja, en hjem og ligefrem pige, der ikke går vejen for sådan at tage tyrene med hornene. Nå, jo, hallo, nummer. Hvad var alvorligt, Domingo? Er du sikker på, at jeg forstår hende, damen? Ja, så sikker, men... Rosita, skynd dig op og slå dig spørge, om der er en Perez stadig her. Det er. Han går aldrig ud for en dør uden sin paryk. Jamen, kender du også den Perez? Ja, flygtigt. Men skynd dig nu bare. Jeg skal vise den kvidrende poppedreng, at jeg kan klare mig selv. Ja. Skynd dig nu. Nå, ja, jeg går jo nu. Hør du her, min gode gamle veninde. Du har vel ikke noget for min hals, altså for skak i ro. Desværre, jeg serverer ikke for fremmed. Fremmed? Jeg har da været op til flere gange. Ja, og det er uden at betale hver gang. Og i øvrigt er jeg en intim ven af den unge dame der. Glimrende. Så vil du måske være så elskværdig over at lægge huslejen. Med den største fornøjelse. Ja. Med den største fornøjelse. Nu er det bare lige sådan, at penge har jo med at blive mindre nu om dagen. Og til sidst, så forsvinder de helt i mine store næver. Beklager. Så kan jeg ikke hjælpe dig. Jo, for min skyld. Ja, lige så snart jeg betalte min med Don Gil Perez, skal jeg så, for de får det rigeligt betalt igen. Ja. Ja da. Kan du gøre nytte for føden? Kan du håndtere en kniv? Om jeg kan?
På søen er svankekniven bedre end nogen sørøver. Jeg har kappet ikke så få hoveder af høns. Kan du tåle at se blod? Tåle? Jeg skal sgu se blod. Hvis ikke jeg ser blod mindst 3 gange om dagen, så får jeg gåse ud over hele kroppen indvendigt. Jeg rejste en gang med barberen fra Sevilla. De badskærer giver jeg nu ikke meget for. Kan du barbere med sæbe og vand? Både når det gælder udvortes og indvortes, må jeg tilstå. Jeg afskyr vand. Det er også derfor, min hals er så tør som hul i Sahara. Kom med ned i kælderen, gamle ven. Så skal du smage min nye Malaga med sylt på fra sidste år. Ja, men det er jo det rene barnerum. Men hvis vi kniber øjnene sammen, så kan vi jo ikke se overgangen. Nej. Kom så. Det sværger ikke. Hofsnove er sejlivet. Gå altid rundt og snasker pigerne i nakken. Snasker? Hvordan er det, da du omtaler elskovens sødmefylde raffinementer? Og sig mig så, hvordan er du ikke kommet ind her? Og hvorfor? Ja, du røg mig ikke, vel? Nej. Jeg blev afvist i porten, men så fik jeg en idé. Jeg skaffede 3 tyrefægter. Ja, for en kunne vel ikke gøre det. Stablede dem oven på hinanden, hoppede over slotsmuren, og her er jeg altså. Men sig mig lige en gang, hvad forestiller du, kammerherre? Jeg er kongelig hofbarber, vikar, stedfortræder og assistent. Og jeg har i dag den høje fornøjelse at tage den allerhøjeste katolske majestæt i fugten. Ja, du er vel ikke nervøs? Aner ikke, hvad det vil sige. Jeg har en rolig hånd og en skarp klinge. Ja. Jeg må have dronningens gemakker. Ja, helt ærligt, så aner jeg det ikke. Men hun må snart være her, for hun plejer gerne at søge audiens den her tid. Søge? For at få sin mand i tale? Det skal man ikke så let. Kongen har det ligesom ministre. De tager ikke imod dagen efter en fridag. Og i øvrigt vil han slet ikke tale med hende. Jamen, hvorfor ikke? Jamen, han må ikke. For statsministeren, og det er jo dem der blander sig i alting. Ja, han er ved at vende ham fra. Vende ham fra? Fra hvad? Ja, hvorfor? Ja, det ved jeg ikke, men jeg tror, at dronningen kommer. Kæreste barn. Min kæreste, han er i fængsel. Og dømt til død? Nej, ikke nu. Men han dør alligevel. Ja, i længsel efter mig. Ja, han er ganske uskyldig og en ærlig mand. Ja, han er medlem af dronningens venner. Stille, barn. Hvad hedder han? Jeg skal nok prøve at hjælpe dig. Hvad hedder han? Pedro Torres. Jeg vil tale med hans majestæt. Tusind tak. Gå nu. Hvis vagten siger det, så går det derinde.